Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi et Defron map lavet af en fyr der hedder Chupala, som sådan en fransk mand. Jeg har spillet mange af hans maps før. Jeg har ikke optaget dem alle sammen, men jeg har spillet næsten alle sammen. Inden vi går i gang, så skal jeg nok lige sige, at til sidst i videoen, fordi han godt kan lige lave sådan noget med effekter og alt muligt, ham her. Altså sådan noget meget blinkende lys og sådan ting. Så hvis der er nogen af jer, der har epilepsi, jeg er ikke ekspert på området, men det er vist noget med, at så kan man ikke, er man ikke så glad for sådan noget mange skarpe, blinkende farver og ting. Så hvis I har det, så til allersidst, sådan de sidste par minutter, der skal I måske lige være opmærksom. Ellers så burde det ikke være så galt. Ja, der er lidt der, men det er ikke så voldsomt. Kun til sidst. Bare lige en lille advarsel. Ellers så lad os bare komme i gang. Ja, der står, man skal have noget med settings på højt og sådan ting. Det ved jeg ikke, om jeg... Wait, okay, det er så lang tid der. Nå, okay. Musikken, det bliver så der. Det gør det. Det gør, jeg skal prøve at skrue op for sådan alt andet. Så det er meget pænere, hvis jeg gør det måske. Så det her. Det er Bob. Kæft, Bob, han er sød. Nå. Vi skal ødelægge reaktoren. Skal han skære med? Jeg skal bare... Det kan være, jeg lige skal... Okay, jeg prøver lige... Okay. Prøv at komme til at lægge. Men måske ikke så meget creative. Ej, FPS'en har det altså ikke godt. Det har den godt nok ikke. Er der noget, jeg kan slå fra? Jeg tænker, effekter er nok... Er det nok det, der gør det værst, faktisk? Okay, jeg har valgt at lade... effekts være på, men kun på medium. Det skal ikke være for højt, for FPS'en kan mærke det er ikke rart. Hvis jeg går ud fra, at jeg bare skal skyde den her, og så er der stadig shadows på, sådan ting. Og så hvis det bliver for meget, så må jeg også fjerne det igen, men... men skal jeg ikke bare... Jeg kan ikke komme nogen steder, jeg er enig om det. Er det ikke bare en DNA score? Okay, 50%. Okay, så man skal bare skyde den virkelig mere mange gange. Noteret. 10%. Og sådan. Okay. Ja, det er nok meget fint, det ikke er højere. Hvad siger du, Bob? Det er faktisk meget sød. Nå, hvad skal jeg så? Jeg kan ikke løbe den vej. Wait, I'm not... Wait, jeg følte, jeg var for langsom, eller hvad? I had one job. And his name is Bob. Ej, okay, så den vil suge alt energien ud af planeten, hvis vi ikke stopper den. Det er jo langsom i første omgang, så det er nok meningen, at jeg var langsom. Jeg tror ikke, jeg kunne gøre det hurtigere. Det kunne jeg godt, hvis jeg ikke snakkede, men jeg tror ikke, det vil gøre nogen forskel. Så! Explosion, dem er han glad for. Dem laver han tit. I sine creative maps. Der er mange eksplosioner. Men er det der egentlig ikke den, der var fra meteoren på det gamle map? Der var oppe sådan omkring salty, dusty-ish. Jeg er deres eneste håb. Så tror jeg, at det... Ja, det bliver de glade for. Det gør de, fordi jeg har spillet rigtig mange Defrons. Og det er rigtig langt, jeg har spillet det, så altså... I skal forvente gode ting af mig. Okay, vi starter stille og roligt. Det kan jeg godt lide. Og der er vist 60 level, sådan som jeg forstod det. Hvilket, det er ikke så galt. Oh. Ja. Er der en bounce pad der? Derovre? Ja. Okay, jeg går... Ja. Og så... Ja. Impuls, det er faktisk noget af det bedste, kan I. Her skal jeg nok bare hoppe. Kan man godt bare... Op herovre. Og det kan man godt. Okay. Om det er stille og roligt i starten af. Wait. Der er noget der. For søndag. Ja, okay. Det er meget nemt i starten af. Men det er også svært at lave 60 svært. Det er ikke svært, men jeg tror ikke, der er plads til på sådan en map her. Vi styrter bare lige igennem det til starten med. Men der er alle mulige ting med. Det er altså noget. Det kan jeg faktisk godt lide. Så lige ved jeg... Overshooter den, og sådan noget dobbelt impuls. Det ved jeg ikke, om jeg kan finde ud af. Jamen, er bare uendeligt impulses. Men jeg tænker, at det er meningen, man skal bruge dobbelt. Okay. Wait! Nej. Okay, der tror jeg faktisk, jeg skulle dø. Hvad siger Bob? Okay, det... Hvorfor har Bob sådan en der på... Hvorfor... Wait, what? Okay, jeg skal ikke skyde Bob. Jeg skal skyde på weak points'ne, okay. Ja, det er sådan helt vildt lang tid igen, jeg bare skal begynde med at skyde. Den her del er jeg ikke fan af, det er ikke. Kan man stå på dig? Hvorfor man giver mig power? Det ser overhovedet ikke forkert ud, det er lige meget. Ikke tænk over det.
Jeg har lige spurgt lidt op på musikken. Jeg tænkte, det ville ikke gøre noget. At... Og så kan jeg gå videre. Ah, okay, wait. Nå. Oh, okay. Her, og så... Jeg har en indre ur, som er fantastisk, som I godt kan se. Åh, der tror jeg, der faktisk er lige ved færdig, den der. Åh! Ui, okay. Yes! Wait. Ja. Hvorfor er det Bob? Og man kan skip level ved ham. Det kunne man ikke være om den anden. Hvorfor fanden det så? Okay. Det vil jeg det. Der var det, at der var lag. Og det så vi alle sammen. Det var tydeligt. Det skal vi ikke. Det er ikke sådan noget, man skal grine af. Vi går lige helt herud. Og så helt herud. Og så... Helt... Okay. Okay, så en lille smule fart af der. Så kan vi nemmere nå det. Ja. Meget bedre. Og... Ja. Hvad skal vi i den der? Og den portal! Ah, wait. Nej! Jeg tænkte, skulle man hele vejen derop? Det kunne man da ikke. Nå. Impuls, ja. Og det er bare sådan et lidt længere impulskast, som faktisk stadig er et meget lille impulskast. Jeg skal sikre på den her. Og så hold øje. Wait, what? Nå, jeg skal selv sikre på at ramme på at lande på den der. Ah, okay. Det var... Wait, kan man bare... Kan jeg prøve lige at lande på den? Men jeg tror måske godt, man kan... Sådan... Skip den helt, faktisk. Altså, jeg tror ikke, man behøver at lande på den der. Okay, det kan man godt. Okay, jeg vil lige se, hvad der sker, fordi... Altså... Nu hvor den siger, at man ligesom skal lande der. Det forstår jeg ikke. Wait. Watch carefully. Hvad skal det betyde? Skal jeg kigge efter nu? Jeg kunne også... Altså, okay. Dødene kan være lige meget, fordi nu throw'er jeg bare, fordi nu vil jeg gerne lige finde ud af, hvad fanden det er, jeg skal. Jeg har jo klaret levelet. Oh my god. Og så... Så det er meningen, man skal gøre sådan, forklare den. Det er fordi folk ikke kan finde super shockwave. Det er meget nemmere det her. Ja, med folk mener jeg ikke mig. Fordi jeg kan godt, jeg skal bare lige igen. I har set, jeg har gjort det. Så klarer vi den sådan her. Så det skal ikke komme på det der. Nej, news. Det... Wait, hvad ramte jeg der? Hvorfor, hvad ramte jeg der? Det forstår jeg ikke. Kan man ikke gøre mig rundt, eller hvad? Wait. Ingen idé. Nå, jetpack. Så skal vi vel bare igennem ringene, tænker jeg. Lige en lille sikkerhedspause. Ja. Skip level. Nej. Nej. Okay, hvor lang tid er der sådan en af gang? Okay, nu skal jeg tælle. 1, 2, 3. Let's go. Jeg kan godt nå den af gang. Okay, den det troede jeg ikke selv på, det der. Det skal jeg lidt om. Den er ikke noget mere. Okay, sådan en stil der. Der. Den ved jeg ikke, hvordan der ikke rammer mig, men det er fint. Wait. Nej, det er forkert, det tror jeg. Nej, måske ikke. Okay. Wait, what? Nå, okay. Hvad nok? Okay, så man skal have lige fra kanten. Man stadig har noget momentum på. Sådan der. Okay. Skip lidt. Nope. Okay, altså det... Hvorfor kan man skip det her? Det er det ikke sådan okay nemt? Eller er det bare mig, der... Og for meget pege nævner. Hvad er sådan her? Wait, når man skal lande på noget... Okay, det er vist... Hallo. Kan man se den her fra start ud? Det kan man godt, jeg er bare blind. Okay, never mind. Ingen problem. Ja, det kan godt. Wait. Ja. Ja. Wait.
Okay. Og det er bare noget. Jeg skal bare dodge det hele det her. Okay, men vi kan bare speedrun det her. Det er slet ingen grund til at gøre det. Okay, vi kan ikke helt speedrun det. Kan vi... Okay, skal jeg, kan jeg klare den uden at... Nu kigge til den ene side. Let's go. Ja. Oh, wait. Dem... Åh, nej. Ja, og så skal man... Så når den der... Se, det er ikke fedt. Let's go. Okay, okay, det er ikke så svært alligevel. Man skal bare være meget præcis. Nogle levels er, det kan godt være, at det klipper vi bare lige fra, fordi... Det er jo ikke lige så sjovt. Sådan noget meget, bare hopper her. Det er ikke så... Ja, igen. Det er cut. Der er noget grappler. Wait. Wait, jeg troede, man skulle lande på den faktisk. Ja, okay. Det var sådan, det var sådan nogle, man kunne hoppe på, så tænker jeg. Wait. Wait. Nå, man skal bare have noget. Okay. Åh, oh, nej. Sådan kan jeg faktisk ikke lide. ja, den kan godt være, at jeg kommer til at sætte fast på. Det skal jeg da vel omkring. Okay. Nå, den kører bare igen og igen der. Men der er ikke noget system i det som rigtigt. Let's go. Okay. Perfekt. Yes. Jeg skulle lige sige, fuck hvor det er nemt, men så kan jeg se derhen der. Oh my god. Nej! Oh my god. I'm an idiot. Okay. Men vi kan godt, ja. Det er nemt nok alligevel. Det er bare mig, der er en hat. Vi skal lige være crouch, selvom vi gør det. Hvordan? Ja, vi skal da bare skyde mere på den her. Hvor der? Yes. Så skal vi bare videre. Nej. Wait. Er det sådan en, der forsvinder? Nej. Red and trap for Satan. Okay. Hvad? Nå, der er timer på, for man mister liv. Nå, så får man liv her. På den måde, jeg tænker, hvorfor fanden døde jeg? Wait, han er stadig i gang. Wait. Wait, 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 wait. Wait, wait. Oh, nej. Yes! Ja, det har vi godt. Mere liv. Og wait, den fortsætter. Fuck, den er lang, den her. Åh, nej. Go, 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 go. Hurtig. Wait, kan man ikke? Så tænker jeg, hvis man nu bruger sådan den der mega fuld tilde mode, er man så ikke hurtigere? Det er løgn. I'm a cheater. Wait, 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 wait. Og så. Smart. Kæft, det er smart. Det er 200 IQ, det her. Også lidt pay to win, men her kan vi godt være langsomme, hvis man skal det. Det er som lige meget... Ej, man skal lige... Nå, wait. Let's go. Masser af tid til års. Ah, okay, nu er man blevet lidt sløser med banerne, synes jeg. Kan jeg skyde noget igen nu? Hvad skal jeg? Hvad er mig? Når man har hold... Nå, okay. Ah! Okay, du er stadig dårlig. Ah, okay, så stadig. Okay, okay. Åh. Wee! Ja. Og så op, eller hvad? Okay, okay, okay. Og så skal man... Har man det stadigvæk, eller hvad? Ja, man har det stadigvæk. Og så skal man... Det er sgu da alt for langt, det der. Hvordan fanden? Man kan kun gå den her vej ned. Wait, skulle man længere end det her? Fejler nu. Okay, jeg skal derned. Okay. Jeg tror, man skal ind i det rum der. Så man skal sådan hoppe lidt ud, og så... ind, uden at ramme... som jeg gjorde der. Sådan der, okay. Nej, det er løgn! Okay, så hvis vi...
Okay, vi... Ej, det er jo lige igen sidst. Det kan jeg godt, det der. Ja. Åh, shit, man skal over den der. Det var der ingen, der fortalte mig. Okay, så vi tager den bare helt normalt, så. Ja, perfekt. Okay. Om jeg har prøvet... gå i en støvsuger. Wait, what? Så man skal hoppe op og bait dem. Hvad er... Åh, skal måske bare lige i midten. Det var nej. Nej, måske. Ja. Ej, det var for meget. Og så skal jeg hoppe sidelæns ind. Og så skal jeg også over. Og det er ikke to langt hop. Nej, det er det ikke. Men der er et checkpoint der. Okay, så... den her. Wow, det gør det meget sværere, den må jeg gøre det på her. Okay, nu er der pause her. Og så skal jeg bare gøre det samme igen på en eller anden måde. Ja, det kan, man kan heller ikke gøre sådan der. Hvor skal jeg lande hen så? Jeg har ingen impuls eller sådan noget, vel? Man kan ikke gå til siden. Okay, så der er en synlig vej. Det så kan det jo faktisk godt lade sig gøre. Det hvis... okay, ja. Godt, jeg tjekkede det. Altså, hvor skulle jeg vide fra, at der var en usynlig vej? Altså, dommer. Please fix. Og vi shooter. Så det er meget fedt, derfor jeg så videre. Det gør jeg godt lide det med, at ja, det ser pænt ud. Det er jeg så stor fan af. Der er også nogle okay levels. Der er nogle af dem, jeg har lidt problemer med, som I kan se, at jeg skød flere gange, og det er ikke godt. Herovre. Jeg tror stadig, jeg havde den der effekt. Og... let's go. Ja. Så... okay, wait. Og B-hop her. Ja. Repellent grenade, what? While jumping on the trap. Wait, what? I do not understand. Huh? Jumping on the trap? No, for undgå den. Okay. Jeg har kun én. I skal lige væk. Og her eller? Nej. Ja. Okay. Hvad er det? Hvad er det her? En shield bomb. Nå, okay. Så skal jeg bare... okay, jeg skal jo time det. Okay, nu fik jeg den ikke. Kommer. Wait. Nå, jeg skal kaste på... jeg sidder pege på skærmen, som det kan I se. Jeg skal selvfølgelig kaste på krydset. Så det kan jeg godt se. Det giver da rigtig god mening, faktisk. Så venter vi lige. Oh my god. Ja, det tak, Bob. Jeg kan godt se det nu. Jeg vidste det jo bare ikke lige før selv. Kom igen. Get good. Ja. Yeah. Sucks to be bad. So very bad. Kunne ikke være mig, der ikke kan finde ud af ramme. Det er ikke mig. Ja. Yeah. Wait, what? Oh, what? Hvorfor vil den så gerne til den side? Det er svært, når der er sådan nogle ting her, som ikke er i spillet mere, så man ikke lige bruger så meget... jeg skal bare holde lige ud. Kan man tro. Okay, jeg skal lade med at styre... jeg skal styre musen, selvfølgelig. Jeg har ødelagt mappet. Stærkt. Sådan det er. Okay. Yes. Og så... sådan det er.
Nej, det er lige mig. Det kan jeg godt finde ud af. Og ja, oh shit. Jeg fik den. Oh my god. Jamen Bob, det er fint med dig. Yes. Så den er også skudt, og så skal vi... Ah, sådan noget her. Det... Jeg skal huske op. Og så skal jeg... sådan... Jeg er død 60 gange nu. Det er ikke godt. Det virker sjovt. How though? Oho! Okay, det var faktisk nemt. Oh my god. I'm so stupid. jeg altså, man vidste bare, det måske ikke, altså. Hvorfor kan jeg hoppe? Jeg trykker, den hopper ikke! Ja. Yeah. Okay. Det her er nok nemt. Ikke sådan. Jeg skal lande på den, og så der. Holy shit. Saved. Ja. Nej! Der hoppede jeg i midten af den. Jeg ved ikke, altså det er sådan, jeg har fået mest svar på. Så hvis jeg gør sådan her, og så hop. Og det var måske lidt for langt ude. Hey, nej, jeg tror det er the one. Ja. Jeg lige have checkpointet her. Og så skal jeg impulse. Impulse, det er meget med mig. Det kan jeg meget godt lide. Ja. Det skulle også. Okay, ja. Og så... Vi kommer også tættere og tættere ind på reactoren. Okay. Noget trap bait, det burde jeg kunne finde ud af. Oh fuck, jeg skal hoppe. Hvem vil jeg... Ja, min hjerne fungerer ikke. Tydeligvis. Sådan en igen. Nej. Åh, man skal lande. Okay, I get it. Ja, det er ikke kun med devs. Første, det er bare at holde bagud. Altså, sådan der. Ja, sådan der. Okay. Yep. Ja, den skulle jeg jo se komme, den der, fordi... Altså, ja. Ind, og så skal vi hoppe. Ja. Yeah. Og ikke med hop. Okay. Okay, event. Og er vi det nu? Og ja, det var det sidste level. Okay. Og så hvis man er flere, og man har venner, det har jeg ikke, så skal man gøre det sammen. Så, ja. Ja, jeg er det selv. Så det er fint nok. Så skal jeg ikke vente på nogen. Ja. Okay, hvor mange ting skal man trykke på? Nu vil jeg gerne bare se den her gå i stykker. Det er man glad for det med. Okay, man kan hoppe ind til den. Jeg er i centrum. Ja, det kan godt være, så kan jeg ikke se, hvad der sker. Det kan godt være, vi lige stiller os her. Wait. Ja, det føles mærkeligt, det her. Og jeg vil bare så... Nej, jeg vil skubbe det op. Ja, det er det, man som sagt glad for. Det har en... Sådan noget den her stil er der i næsten alle map, når man hopper rundt, og der er noget, der bliver eksploderet. Ja. Yeah. Let it explode. Hvad er det, jeg vil prøve at sige? Det er noget pænt fyrværkeri, faktisk. Der er nogen, der har... hvad hedder det? Epilepsi eller sådan noget? Så sorry. Ja, okay, det kan være, at jeg lige skal have sådan en warning i starten. Okay, nu har jeg godt set fireworks. Katy Perry ville være rigtig glad, men kom så. Wait, hvad skal der ned i viften? Er det en rift? Det er ikke en rift. Det er, jo, hvad er det? Wait. Det er skin... Jeg skal ikke have en skin contest. Hvorfor har... Jeg mangler ikke... Sådan er det. Jeg har bare klemt en af de der kugler der. Det der... Wait. Det der uheldigt, det er det der. Ja. Det var egentlig ganske fin map. Jeg kan godt lide hans maps. Yeah, very nice. Lidt langtrukken det der eksplosion der. Men sådan... Ja, det vidste jeg godt, inden jeg kom i gang, at det var en ting. Der kan lade en hemmelighed herovre. Altså, det er bare bogstaver. Jeg troede lige, det var sneaky. Kan man gå gennem den her?
Nå. Men tak fordi I ser med på den video. Hvis du kunne lide den, så vil du gerne like og abonnere på kanalen, så kan vi stå pris på. Og så må jeg bare have en rigtig god dag. Hej.